Jo mere behov vi mennesker har for en pause, jo mere tendens har vi til ikke at holde pause. Hvis du ikke giver din hjerne en pause, så tager din hjerne selv en pause. Og det kan være, at det er på et ret ubelejligt tidspunkt. Det kan være lige på personalemødet, eller når du har brug for at koncentrere dig op til en deadline. Der er ikke nogen mennesker, der kan koncentrere sig fra morgen til aften. Så mit råd er, du kan lige så godt give hjernen en bevidst pause på forhånd, i stedet for at tro, at du kan springe det over. På samme måde som en mobiltelefon eller en elbil skal genoplades, så skal din hjerne også genoplades. Når du giver din hjerne en ægte hjernepause, så sker der tre ting. Du bliver mindre stresset, du får mere energi, og du bliver bedre til at tænke. Med andre ord, du bliver bedre både til at passe dit arbejde og til at passe på dig selv, så du kan leve det liv, du gerne vil.